du kreativ? Eller kunne du tænke dig at være det? Kunne du tænke dig at lave kreative ting efter skoletid? Som er helt gratis. Du har måske ikke noget særligt udstyr, men bare roligt, for det har vi masser af. Så hør lige efter her. Café Kafka er en kreativ studenterforening, der afholder arrangementer 2 torsdage om måneden. Ved arrangementerne kan man som tegnstuderende kvit og frit dykke ned i vores store udstyrskasser og lege med kreative ting. Som et par eksempler kan nævnes guitar, bas, kunstmaleri, håndværksting, syning, brodere, lave kartoffeltryk og mange andre ting. Så kig forbi eller find mere info på bioliv.org/Kafka.